extraordinary is in what we do, not who we are. I finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. Moments when life flashes before us, we find something that keeps us going. Pushes us. Not good. Hej og velkommen til dig. Det er Jeppe, Fokker og Fokker. Og det er der i siden, der er stoppet til. Hej, jeg sidder tilbage. Hvis du grunde, at jeg har haft ondt i halsen. Jeg er jo grønt, at jeg har haft sommerferie, jeg har ikke haft så meget tid. Eller, jeg har mange andre ting, som I kommer til at kunne se. Ja, men det her er starten på et eventyr, som bliver meget vildt, fordi jeg spillede 6% af det, jeg spillede. Så gad jeg stoppede, og så fejrede det for at tage mig sammen til at spille med, så jeg bare, lad mig løs play. Så får jeg spillet hunds. Fuck! Aske, jeg så i bøks, er det det? Jeg har en, Burn Refresh. Refresh. Den refresh min stemme. Fåler jeg lige for noget med. Så er det normalt, så er der en del ændringer. Og der er kommet lidt nyt design på nærmere eller sådan noget. Jeg lavede det med Photoshop. Det er meget fedt. Top Weaver, det kommer I til at lade. Så ja, det er et stort final. En del event med de her spil. Og jeg ser de her. Jeg har købt hele serien. Og jeg vil trække jer igennem. Om I ved det, eller ej. It's my turn. Men jeg prøver lige at se, hvor godt det går på Ultimate Settings. Jeg plejer sagtens at skulle spille det. Jeg spillede i hvert fald til at starte med det. Så det er ikke om jeg er op til, at jeg skal sætte den i ultra. Men det finder vi vel. Jeg tror ikke, der er så mange, der bliver hjælp. Reyes! Help! Men jeg ved, jeg skal svinge mig frem og tilbage her.
det jeg elsker ved de her Tomb Raider spil, der er action, der er stadig action, samtidig med at du skal tænke, det er ikke bare sådan et spil, hvor der er absolut kun action. Du skal fandme også tænke over, hvad du skal gøre, for der er nogle gange, så kan jeg godt sidde lidt fast. Come on, Lara. Come on, Lara. Let's do it. Yeah, it's gonna hurt. Store thing, a Tomb Raider. If you need it, we won't say else. Yeah, we got you. Yeah. Okay, let's do this thing. Let's go. Vi skal se Underworld, men det spiller også snart på PlayStation 3 samtidig. Vi kommer til at blive penge gears. Det kommer til at gøre en mess. Jeg kan ikke huske, hvad fuck det var, jeg gjorde. Det der med, at man skal trykke i, og så skal man hive den ud. Pull away. Smash to pull away. Det her, det bliver sjovt til hver tid, jeg skal gøre det, fordi jeg var sidste gang, jeg får optaget dig virkelig lang tid. Inden snart med at udlægge min e-test. Hedder come on. Enten klipper jeg, så gør jeg et eller andet, det tager hurtigt til. Men en ting er, jeg er glad for, at jeg kunne sætte timer i det første afsnit. Det ved jeg, hvad jeg gør til hende. Så gør det dog for helvede! Hiv den ud! Jeg tror, de gjorde en masse for verden. Fandt med det væk. Hvor er det typisk baggrund? Men det vil jeg spare jer for. Hvis baggrunden over på min værelse bag ved mig. Sådan der. Følg jer. Altså, der er ikke så meget kvinde. Come on, shake that ass for me. Hey, come on, shake that ass for me. Yeah. Motherfucker. Oh god. No. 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 Fuck. Jeg tror ikke, han har det så godt lige nu, ham der. Den er nok ikke kommer til at være en af de mest eksale personer. What is this place? Men bare fordi nogle gange man skal koncentrere sig, så man kan gøre det. What happened to you? MP. Let's wake her before she wake up. Nå, så er det den normalt god. A torture. Men for at være ærlig, så har jeg kigget den lidt også ind på nettet, for at jeg skulle finde nogle billeder på sådan noget. Fuck, det er ikke sandt. Men så fandt jeg ud af, at PC-versionen i forhold til PlayStation 4 og Xbox er den kønneste version. Fordi hun ser bare, jeg synes personen selv, hun ser grim ud i specielt Xbox-versionen. Ikke fordi, no hate noget Xbox, men jeg hader ikke Xbox endnu. Jeg stod 360'eren er meget bedre kvalitetmæssigt i forhold til den der sådan PlayStation 3. Men 4 og 1, der er Xbox og Microsoft sat sig på noget helt andet. Men igen, det ved folk vel godt. Det sker ikke sådan. Push it, come back.
Nej, og den er, hvor jeg står cool. Sådan der. Så får du sådan lige hint om. Så får du et hint om, hvad du skal bruge. Og det er selvfølgelig, at du hopper op her. Jeg tog lang tid første gang. Det var faktisk noget, jeg spillede, inden jeg begyndte at optage, så det var sådan lidt... Pæstarm, det er noget, der er lidt svært for mig. Bare lidt svært for mig. Som grunkar. Boom. Nej, men jeg skal nok sige, når jeg når frem til, hvor jeg var noget rigtigt. Altid et chok. Det var så sjovt. Oh, that was close. Oh shit, that was close. Just keep moving. Hvis man lægger mærke til det, ham der han siger, så vil han faktisk kunne hjælpe hende. Men igen, det tror jeg ikke helt. Skal man tro på det? Men det er sådan lidt det, jeg har. Men bare blive sådan ligesom bare hjælpe. Godt sige. Det er sådan fedt, at det show me the boots. Jeg bliver så sur, at jeg ikke kommer til at se. Jeg tror, jeg er dybt her. Der er en chance for, at vi kan blive rent. Efter hun døber sit hoved hele tiden. Det er meget hyggeligt sted, vi er nede i. Det er bare keep going. Det her rum, det gav os på virkelig meget min hjertehæde. Oh, not again. Hvor er det, vi har det her? Jeg tror, at vi skal opdage, at vi har det sådan en lille vej. Så det tog vi tænkt. More fire. Thank God. Spillet skulle forestille at være det er det allerførste du tomte oplevelse får. Så det er lidt mere bare hende der faktisk ender bliver til tomte i spillet i det her spil. Så det bliver meget, det kan jeg meget godt lide.
at man har et baggrundssystem. Det er så et form af skidt. Hold da. Det er snart. Rampart. Kommer til at gøre næst, når hun rammer jorden. Tab M for mouse to use it. Ej, okay. Det er så ikke endnu, vi kan bruge dem. Nej, så er sådan noget. Skal man kan man samle sådan nogle ting for at opgradere sin våben og alt muligt? Det synes jeg faktisk er meget sjovt. Vi skal også bruge nogle ting for. I don't want to die. I don't want you to die.
for at sige, at man ikke har prøvet det. Det føler sig bare være god til det. Det er sådan et cheap-ass. I don't find the adventure. The adventure find me. Og ud fra det at se, så er vi nok ikke de første, der ramte den her ø. Ja, no shit, Alex. Men med herfra, så har jeg sådan set bare at sige tak, fordi I så med i den her nye serie. Og så har vi kun herfra at sige fra min side af, see ya!